Men, okay, men, I ved godt, at det er mega dyrt her i den her kommune, ikke her? Kan I lige slukke vandet? Åh, nej, vand. Åh! Nej, hvad sker der? Husk, at du kan finde vores seje merch inde på robinsamse.dk. Hey, vand på mig! Åh, hej folkens! Åh, hej folkens! Åh, hej folkens! Vi har Lasse med på kanalen igen! Velkommen tilbage. Hvem? Til et spil, I har savnet i 150 år, fordi det faktisk er... Er det ikke? Det er 150 år, vi optog det. Snakker vi ikke sådan noget? Det er faktisk 150 år siden. Det er faktisk lige præcis 150 år siden. Og vi har Lasse Vestergaard med. Vi har selveste Lasse Vestergaard. Vi har YouTube's Daddy med. YouTube's Daddy med? Mm, mange tak for det. Det er en titel, jeg bærer med stolthed. Gør det. Og I tænker nok, ja, Robin, er det her Who's Your Daddy? Det synes jeg altså ikke, jeg kan genkende. Ja, så nok ikke så underligt, fordi... Der er sket ufattelig meget. Lad os bare vise jer, hvad det er, der er sket. Ja, lad os bare vise det på få sekunder. Ja. Jeg vil så til gengæld også sige, hvis det er, at de ikke kender Who's Your Daddy her nu, så er de gået glip af de gyldne år. Ja, det er I virkelig. Det er Golden Age. Så, det er så sådan. Jeg er inde på badeværelset, men jeg er alene. Jeg tror, det kunne være sammen, fordi... jeg tror allerede, jeg har fundet Daddy. Hej, Daddy. Goddag, lille baby. Du er så cringe. Hvorfor lige... Hej! Jeg hader, hvor meget vi ligner hinanden. Hvor har du fundet den svurper henne? Så har vi prøvet at komme her og se den der svurper henne, der Robin har fundet. Åh, den er fin! Vent. Hvorfor er jeg nede der hovedet? Du er ovenpå igen. Jokes on you. Min krop er over dig! Jeg er ikke sur! Det er aftensmål, det her. Så skal vi lige åbne køleskabet, sådan der. Hey, der er salat! I skal skynde jer, fordi det forsvinder lige om 2 sekunder. Salaten? Jeg kan ikke gøre... 3, 2, 1, så er der kager! Jeg kan ikke gøre noget! Jeg kan ikke æde noget længere, der er bokst! Det er ærgerligt. Oh my god. Du har sørget for, at jeg ikke kan bruge mine lunger længere. Jeg tror faktisk, jeg er bugt. Jeg kan ikke spise noget. Nej, virkelig. Jeg kan ikke gøre noget som helst. Aaaaaah! Hey, du popper! Ej, der er også en cookie her. Det er der en cookie. Prøv at se, hvad skal du? Jeg vil proppe ned under gulvet! Jeg vil også proppe ned under gulvet! Nej, jeg bliver ikke ned under gulvet. I står lige her for mig. Hvorfor er det så lang tid siden, at vi har spillet det her spil, og det er stadigvæk mega buggy? Far, du har fået ned i gulvet. Hvad vil du gøre ved det? Hvorfor du popper? I må ikke sige det til mor. Jeg ved godt, at du... Jeg vil gerne have, at du siger undskyld. Jeg ved godt, du er bange for, at vi skal dræbe os selv, ikke? Eller noget, ikke? Men jeg... Oh my god, jeg ser forfærdelig ud. Min øjne er på benene. Du har bogstaveligt talt sat mig ind som en del af gulvet nu. Jeg kommer ud! Prøv at se, hvis det er sammen... Hvis hun kan finde ud af at hoppe ud af gulvet, så putter du også godt. Du skal bare stole på dig selv. Ja, lige præcis. Selvfølgelig kunne du komme ud. Så nu løber vi væk fra farmand. Jeg kan stadig ikke få lov til at æde noget. Men her, tag den her bold her. Skal vi lege beachvolley her inde i stuen, eller hvad? Ja. Værsgo. Og throw. Jeg kan ikke samle den op. Jeg kan ikke gøre noget. I skal se mig tegne. Ja, gerne. Hvad skal jeg tegne? Har du mesterværk? Nej, vil du overraske os? Vi skal gætte det. Åh, I skal gætte det? Okay. Hvad er det? Hvad er det der? Så skal jeg... Hvorfor kan far... Du stod under gulvet ved mig! I skal se min tegning! Men vi kigger også... Nej! Slam, baby! Slam! Giv mig det bad. Der er nogen af os, der er nødt til at tage hånd i egen situation her nu. Nej, du må tegne alle ting, du tegner. Jeg kan ikke æde noget! Jeg kan ikke græde mig selv! Kom her, baby. Jeg skal nok fodre dig. Jeg kan ikke engang samle dig op! Jeg kan ikke samle dig op! Jeg er bugt! Du er længe engang sjov, vi er død! Baby, jeg vil jeg dig! Nej. Hvor er du på vej hen? Hvor går du ud i haven? Hvad skal vi her? Du går under huset! Ja! Jeg kan ikke følge med! Jeg kan ikke følge med! Hvad skal jeg gøre? Oh my god. Jeg kan jo ikke gøre noget dernede. Hvorfor gør du det her mod mig? Hvad kunne du gøre det? Prøv at du kunne bare opføre det ordentligt i første omgang, så... Far, jeg synes, du er blevet lidt grøn. Er du okay? Hvad forstår du? En lille bitte smule. Oh my god! Jeg flyver afsted. Nej, nu ender jeg under huset lidt med. Doing. Jeg har en... Doing. Hvor er Sammy? Jeg er død. Det er et godt spørgsmål. Prøv, det er svært at være en far, og det er specielt svært at være en far til 2 små møgunger. Især den ene af dem. Du bliver nødt til at ofre en af dem. Især den ene af dem ikke kan gøre noget længere. Jeg har mistet... Jeg tror, jeg har fået en hjernerystelse eller andet. Det er jeg ked af. Værsgo, du må få den her dose her. Vil du gerne have dosen?
Værsgo, kom. Så går vi. Nej, ved du hvad, vi skal op på trampolinen sammen. Kom, baby. Hey! Prøv at se, der er olie hernede. Vi kan vælge at ansætte noget oliefyr, så sparer vi også lidt på varmeregningen. Kom. Og især oliepriserne, det er jo helt galt for dem. Ja, lige præcis. Det går fuldstændig mok. Så, baby, nu har jeg lige brug for din hjælp. Du skal lige samle det her lys op. The swap with baby. Oh my, hey! Se! Kom, vi skal ned til olien. Vi skal ned til olien. Hvad var det? Du lavede hvad? Kom her. Jeg kan ikke gå ind. Som far og søn. Jeg er bugt. Okay, så råb bare op. Ja, sådan her. Men så skal jeg ansætte ved den her nu. Oh, hørte nice. Det var lige nu. Ja. Hey! Oh my god, jeg hedder, jeg var bugt hele rundt. Hvad er det her for noget? Ja, det kan være, at vi måske skal passe på vores sønneke, Lasse. Og er jeg jeres søn her nu? Svæsk. Nej, det er kun mig! Men Monica er på... Monica! Åh oh, nej, jeg er Monica. Ja, det er det, jeg føler lige nu. Monica. Prøv at se, hvordan jeg ser ud. Det her, det er mig. Det er mig. Jeg har to sønner. De hedder Robin og Lasse. Hej! Skal du have noget mad? Nej! Okay, hvor er Monika henne? Hvor er Monika henne? Kom. Vi er ude på badeværelset. Altså. Kom ud i hjælp. Jeg synes, Lasse, jeg synes, du skal have et bad. Kan du komme i bad? Jo, men det kan jeg sagtens. Du skal have en urne her! Hey! Taser du mig? Nej, jeg skyder dig med. Du skal have, jeg kan kaste med urnen. Prøv at se her, Robin. Nej, det er ikke skidt! Var der ikke lidt aske i den? Ja, jeg skulle til at sige, far, vil du gerne forklare, hvorfor vi havde en urne med aske i? Hvorfor havde vi det? Forklar. Du kan ikke bare skyde hende, mens du er i gang med at forklare! Jo! Jeg prøver at komme en undskyld, jeg prøver at forklare i situationen! Prøv lige at sige, jeg får høre det her ord! Prøv at græde! Apology nu med tårer, okay? Ja, apology video with tears now! Jeg vil gerne have, at I tager et bad, så kan jeg forklare det, mens I er i bad. Det er nok måske nemmere. Vi kan ikke hoppe så højt op. Jeg kan ikke komme op. Du er nødt til at tage os op. I bliver nødt til at lære det på en eller anden måde. På et eller andet tidspunkt, så skal I hoppe. Du bliver nødt til at tage os op. Okay. Vi kan ikke hoppe. Sådan der, tak. Sådan der. Og så skal du ned her. Ja, tak. Sådan der. There we go. Jeg og så plukker vi den der. Okay, og du skal også have et kram. Ej, okay, du må også gerne komme ud på toilettet. Jeg kan også gerne lade dig gå på potten. Jeg vil gerne lade dig gå på potten. Jeg drikker lidt shampoo. Oh my god, jeg prøver at få fat i dig. Oh my god. Sådan der. Okay. Skal du ned i toilettet? Nej, jeg skal ikke i toilettet. Jeg skal et bad. Ja, præcis, ned i toilettet. Der er også vand dernede. Jeg er i fuld gang. Smadrer dig. Jeg tror, vi er overflottet badeværelse, desværre. Det her, det var ikke meningen. Okay, men, I ved godt, vandet er mega dyrt her i den her kommune, ikke her? Kan I lige slukke vandet? Nej, vand. Hvad sker der? Hvorfor er der vand? Jeg skriver det der! Vand! Hele huset! Vi har oversvømmet hele... smidt op udenfor. Okay, udenfor er der ikke vand. Okay. Oh my god. Du bliver ikke dat. Oh my god. Like hvor er jeg henne? Oh my god, hvad var det? Jeg havde ikke set det hele huset, det var oversvømmet. Og lige for at gøre en slem situation endnu værre, ikke, så regnede det også udenfor. Og på et tilfælde af, vi havde brug for endnu mere vand. Ja, det havde vi god. Altså også. Vi manglede virkelig mere vand. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til Monica. Vi er ruineret. Jeg mener til daddy. måske kan du starte med at samle en taske op. Det kunne måske være en rigtig god idé. Hold da op, det var... I har huset! Det sker jo. It happens! Nu nævner jeg det bare over for dig. Jeg tror ikke, det var en særlig god idé, at der var, at vi tog et bad sammen i. Nej, jeg tror bare, vi lader være med at tage et bad. Jeg tror, det bad der, det ikke fungerer så godt. Jeg tror bare, jeg lader stinke eller sådan noget. Ja, det tror jeg er en god idé. Det fortryder jeg pænt meget. Jeg tror da, du totalt har misforstået situationen. Badet, det var ikke godt. Det var faktisk ret godt. Det var bare bedre end forventet. Jeg ved ikke. Nå, små børn. Hvad så? Skal vi ikke hygge os sammen? Skal vi ikke tegne noget på væggen? Jeg vil gerne tegne på væggen! Hvad skal jeg tegne? Tegne noget godt. Skal vi ud i stuen, eller hvad? Prøv lige at forklare mig, hvorfor skulle jeg være en sød baby over for dig, når det er, at du har været en røv med ører, da der var, vi optog inde på min kanal? Så valgte du bare at være sådan en nødre baby, der valgte at gå fuld af mange og så bare gå ind i ventilationsskakten i stedet for. Se nu, kom. Så nu hvad med det brok der. Kom her i stedet for, Simme. Forklar dig selv! Kom her, Simme. Prøv lige at give video with you! Nej, du skal se mad! No! Du kan se det her! Hvad er det der? Jeg har tegnet daddy! Jeg er stolt af dig. Så du har også bare været stolt af mig. Prøv at se, hvor sød. Vil du ikke... Så... Oh my god, jeg synes, min tegning bliver mere cursed, jo. Må jeg få lov til at tegne her nu? Ja, selvfølgelig. Vil du gerne låne min tusch?
Heller en gerne. Så der, hvor i alverden kaster du den hen? Hvor den bare der ligger en tusind der. Jeg kan ikke styre mine egne kræfter. Nå, lige der. Det kender jeg godt. Relatable. Relatable. Hey! Hvorfor lager du min kæft, mand? Skal du tage den? Hvor smider du den hen? Kan du lige lade Lasse tegne, søs? Kan du lige Lasse tegne? Okay, jeg skal nok. Eller vent til, det bliver din tur, mand. Du skal forestille dig at være den voksne. Ja! Oh my god, det er bare fædre, ikke? De er så pinlige. Hvad er det? Hvad er det? Godt, nu har jeg... No. Hey! Jeg var ikke færdig! Lad mig tegne færdig! No. Ved du hvad? Hvis du tegner en videre, ikke? Så... Hallo! Det er ansigt! For pokker, hvad laver du? Jeg synes, det der... Fordi... Stop! Det er simpelthen ikke... Ej, det er faktisk et ansigt, Daddy. Prøv at se, det er faktisk et ansigt. Hey, jeg flyver! Wee! Hey, hvornår har jeg været lært at flyve? Prøv at se! Har du sådan en rigtig kåb på dig? Har du sådan en rigtig kåb på dig, han på? Så får jeg bare skæld ud! Jeg giver den lige en tunge. Ja, prøv at se! Oh my god, I er sådan nogle Mona Lisa-tegner alle sammen, hva'? Ja, vi er! Lige præcis. Oh my god. Baby's on fire! Men apropos Mona Lisa, hvor er Monica henne? Så. Ja, det er et godt spørgsmål. Au. Jeg har prøvet kamera på hovedet af dig. Har du prøvet min kamera i hovedet på mig? Yep. Hey, far, vil du gerne se et lille trick til at spare på varmeregningen? Nej, det synes jeg ikke, vi skal. Vi skal en trolleyfyder. Jo. Det synes jeg er en god idé. Det vil jeg faktisk gerne lære noget om. Så, jeg har mors mælk. Ja. Kom her. Mors mælk, hvad? Undskyld, hvad? Siger du modermælker, eller hvad? Hey! Så. Hey, lad os lege med det her. Hey, det er Charles Rotten. Ja, spis proppen. Spis proppen, for guds skyld. Hvorfor er jeg totalt... Sover jeg, eller hvad? Jeg ved ikke, hvordan det er, jeg sover. Det er, fordi jeg har givet dig mælk. Oh my god, jeg gider ikke alt det der mælk. Men det var ikke mælk, du fik bare sådan en lille lækker bisk. Jeg håber, det var sød mælk. Men kan lige den her kork her? Og så, hey, det er også en mus. Kan du også spise? Kan du spise musen? Ja, jeg spiser musen. Hvad smager den af? Hey. Oh my god. Hey! Stop! Hey! Åh, kan man slikke det der også? Ho. Du skal ikke. Det er æblejuice. Det er æblejuice. Æblejuice er i brand. Stop. Æblejuice er i brand. Ring til forsikringen. Hvis nogen spørger, så har far ikke lavet forsikringssvindel. Jeg lover. Hold up. Det var babyen, der var der sat lille til det hele. Det var babyen, der sat lille til ja, det hele. Ja, det var det også. Kom her. Far, jeg synes, det vil blive lidt rød. Er du okay? Oh my god, det er selv far, han dør her nu. Oh my god. Som far og søn. Okay, jeg kan ikke samle det op. Vi røde sammen. Hvorfor vinker du bare til hende? Hvad kan det hende? Jeg kan ikke samle det op. Så ser vi den her der gode far, der bare ilde babyen, og så vinker du bare. Er du stolt? Hey. Oh my god, jeg kunne ikke samle det op. Hvad for en skæbne vil lige helst have? At huset det bliver totalt oversvømmet, eller der går ind i huset? Det er et spørgsmål ned i kommentarerne. hvad vi helst opleve? Ja. Jeg kan allerede se thumbnail for mig. Den ene halvdel, der er lige over det hele, den anden halvdel, der er oversvømmet. Team, hvad er der, Team? Oh my god, man. Hvad sker der? Hvad har de dog alt sammen lavet? Nej. Og vent to sekunder. Er jeg den eneste baby her nu? Vi er dine fædre, ja. Sønneke. Sønneke. Okay, to sekunder. Vi er dine fædre. Lad mig lige varme op. Hørte du det sidst? Ja. Prøv at se, vores søn er allerede i stemme, allerede ved at gå i overgangen. Jeg tror ikke, han var gammel nok til det. Jeg tror, stemmen er først gået i overgangen, så kan han lade gå bagefter. Hvor er han henne? Hvor søn er han? Tiden går så hurtigt, han bliver så hurtigt stor. Ja, det gør han virkelig. Det føles som om, at i går, han ikke engang kunne finde ud af at kravle, og i dag det han sætter han ild til hele huset. De bliver så hurtigt store. De bliver så hurtigt store. Okay, jeg kommer til at æde dem. Ups. Det skal jeg ikke have penge, vi skal passe på vores pæneste baby! Nej. Det er min, den der. Nu får du en krammer. Jeg har ikke lyst til en krammer. Jeg har lyst til den der nail gun der, okay? Nå, okay. Du er i din fase lige nu. Okay. Ja, så. Ja. Den er rigtig teenager. Så du kan få den hjem lidt. Hvad er det, du er gang? Er du gang med at tegne på væggen, eller hvad? Sådan der. Værsgo. Her. Nu kan du få den der. Husk, jeg er lige nødt til at kigge til vasketøjet. Der er nogen af... Hey! Skat, er bilen, den er oven på mig? Okay, jeg kommer ud af bilen nu. Sådan der. Sådan der. Ja, vi bunny jumper. Let's go. Jeg tror, du kan køre. Ej, du skal ikke ind i maskinen! Du skal ikke ind i maskinen! Oh my god. Nu er du til at fikse vasketøjet i det her hus! Kom her! Ja, jeg skal nok fikse det! Jeg skal nok fikse det! Bare du fisker det selv! Prøv at det er 2022! Jeg er woke! Så, ses! Godnat! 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 Så godt! Hey, jeg har fundet nøglen til bilen! Du kan bare lade væk og efterlade mig med ham! Oh!
Hey, så, hvad? Nu kommer du med mig. Jeg sover stadigvæk, og så prøver vi bare at bære rundt på mig. Hey, Sønneke! Sønneke, kom her, kom her, kom her. Føler, jeg får for meget opmærksomhed. Sønneke er lidt sas i dag. Jeg bliver overstimuleret. Sønneke, kom her, kom her, bilen er tændt. Er den tændt? Ja, er den tændt? Der er gang i bilen, du. Far, man snøgler. Tusind, jeg ligger lige og chiller. Jeg har ikke, du ved, sådan de bedste lunger. Det er det ved jeg, skulle have holdt mig væk fra den der vape der tidligere. Nå. Og der vi går. Bil! Du har lavet mig trække håndbremsen! Ja. Hvorfor ser den køre? Hvor er det fint? Du laver. Det er altså ikke fint, det der. Det er altså ikke fint. Det er da mega fint. Du kan jo ikke komme ind i bil. Far, du ender med at køre mig ned. Far, ikke igen. Sæs, pas på. Ikke kom baby ned. Ikke igen. Igen. Sådan der. Ja, jeg er inde i bilen. Kom her. Kom du ind i bilen? Og må jeg også gerne sidde der? Ja, det er et simpelt spørgsmål, virkelig. Sådan der, jeg sidder der også. Ej, prøv at se, vi har også... Ej, det er Lucky! Vi skal få tur! Wow! Okay. Jeg ved godt, at man normalt plejer at bruge formuleringen, at det går fra 0 til 100 rigtig hurtigt, men det der havde jeg ikke fundet. Jeg lader aldrig dig køre bil igen. Det må jeg sige, det var en vild acceleration, den havde, den der. Ja. Det var sidste gang, Robin fik lov til at køre Tesla'en. Ja, det var det godt nok. Det var det, ja. Hvad er det mixer, vi tager sammen? Jeg tror ikke, det er fair, uanset hvordan det er, vi gør det her. Nej. Prøv at se, det er sådan et tidspunkt her, hvor det er, at jeg burde have Morten Mønster på speed dial og bare kunne ringe ham op. Jeg er sikker på, at han vil være en god far. Det tror jeg faktisk også, ja. Eller en god baby for den tilskud. Så gør sådan. Så skal vi dø fem gange. Det er fair, det her. Ja, skal vi dø fem gange. Hvad? Ja, hvis dø fem gange. Så skal du bare se løjer. Ja, men du er så lige for det, at jeg skal hjælpe jer. Det kommer I ikke til at klare det her. Åh, det gør vi. Nej. Så skal vi søskende. Vi er søskende. Og vi har én far. Det er vores mission. Hey! Stop! Oh my god, hvad laver du? Det jeg støvsuger, kan du ikke se det? Jeg er nødt til at gøre huset rent, før Monica kommer hjem. Ja, det ved jeg godt, du gør, men hvad laver du? Prøv, jeg ved godt, det er mange år siden, hun er gået bort, men hun kommer hjem lige om lidt, okay? Nej, vent lige, så det er det der urne. Vent, så du har... Så du siger, Monica ikke kommer hjem? Det prøv at det har været nogle hårde dage på Tinder, okay? Jeg får ikke så mange matches her på det sidste. Hvad laver du ind i vaskemaskinen? Det kan jeg også godt forstå. Har du set, hvordan du ser ud som daddy? Du går literally med play. Hey! Kom her. Hold da op, nej, du er aggressiv. Nej. Du må godt få lov til at være derinde, men den har jo ikke engang tændt din bong. Men den er jo ikke tændt. Her, hey, tændt jeg vil også gerne være i. Værsgo, sådan her. Jeg vil komme down. Værsgo. Hvorfor siger det error? Baby! Hey! Hvad laver du, baby? Nej. Jeg vil gerne i. Jeg vil gerne i hånden, så. Det var godt. Nej, det er dårligt. Undskyld. Jeg er stadigvæk ny til hele det her farenåde her. Kast babyen. Baby, gå nu lige ned. Er du død? Ja. Men har du stadigvæk min arm? Hvorfor er du inde i ovnen? Jeg vil bare gerne have det varmt. Jeg fryser. Jeg kan æde min gamle baby. Nej, lad være. Ja, Robin, jeg hopper rundt over det hele, der spil her. Men survival of the fittest. Man skulle tro, at det var... Man skulle tro, at det her spil her, det var lidt mindre broken. Nej. Bare en lille smule. Hey, tak. Byg med bat. Død ved kølle. Der er en slikkepind her. Ja, værsgo. Slikkepind. Værsgo. Far, jeg synes, vi skal... Må jeg gerne prøve græsslåmaskinen? Hvor ligger den hen? Jeg har fået en gaffel. Den herover. Kom, Robin. Vi skal lige... Robin, kan du ikke lige hjælpe farmanden med at finde græsslåmaskinen? Må jeg også gerne sidde i den der? Der er kun plads til en. Robin, din bøfstrukken op! Hvad for en del af hjælp far med at finde... Okay, well, jeg har aldrig sagt, at min bror var helt intelligent, så... Nej, det har du fuldstændig ret i. Yeah. Du ved, der plejer altid... Hvis der er to sønner i familien, så den ene er den kloge, og den anden er den dumme, og det ved du jeg... Du ved, den er ligesom en pandekære. Den første er altid sådan lidt mærkelig, ikke? Ja, lige præcis. Det var en god bleach. Robin, vil du hjælpe far nu med at finde græsslåmaskinen? Ja, nej, måske. Men okay. I det her tilfælde, der føler lidt med, at min bror blev lidt grøn i stedet. Kom, du kan komme herop og få et lift. Hej, Sisk. Du skal tage stolen. Du skal komme herop og få et lift. Kom så. Kom, skat. Kom godt. Kom. Så. Men, dag, jeg har ikke noget på det her. Tur. Jamen, ja, du får en tur, men det bliver bare lige med græsslåmaskinen i stedet for. Okay, det vil jeg gerne. Det er fint nok. Sådan der. Ja, værsgo. Oh my god. Nej. Hvem har sagt den, baby? Hvad er du? Hvad er du? Hvad er du? Sådan der. Du er ikke en robotstøvsuger. Jeg vil gerne. Ja, det er jo ikke... Og det er omkring... Oh, what? Er du død? Hvad? Død du? Ja. Du er aldrig nogensinde død, når det er, at jeg har været... Du har...
Det kender jeg ikke noget til. Det er uhørt, det her. Jamen, ja. Du bliver bare ved med at slå græsset. Jeg vil gerne slå græsset. Robin, så fokuserer jeg på dig her nu, fordi... jeg fokuserer på ham. Hun slår græsset. Han slår bare græsset. Hvorfor synes jeg, jeg hører noget her? Jeg har fået diarré! Hvad laver du? Jeg har fået diarré! Nej! Ikke igen. Ikke igen. Ikke igen. Her, banan. Banan. Hvad hjælper på dårlig mave? Jeg fik racerøv. Nej, det er typisk her. Jeg skal nok give dig ræg. Lad nu være. Nej, det er fars! Det er voksen juice. Det er ikke til babyer, for fanden. Det er cookie røv. Lad være. Du skal ikke derind. Du skal ikke jo, det skal jeg. Hvorfor lukker jeg dem? Sluk. Så. Nej, luk. Det er dejligt. Nej! Jo, vi skal køre bilen. Vi skal køre bilen. Hvor fandt du nøglerne sidst? Hey! Hvor fandt du nøglerne sidst, baby? Hvor tænker du bliver nødt til at spørge baby om, hvor du finder din egen nøgle, og hvad er det for noget? Baby! Oh my god. 1 minute remaining, og der er bare ild over det hele. Kom her, din lille skid. Hvad for en del af, vi skal prøve... Kom her, kom her, daddy. Det der spil her, det er så broken. Steel nail gun. Ja, sådan der. Ja, nu er det ikke sjovt. Flygt! Flygt! Kom så! Hvad kan du? Ikke noget. Nej, lad nu være. Oh my god, jeg kan ikke fokusere på samme imens. Ja. Hvis du absolut skal gøre det der, så tag lige noget vaskemiddel på... Her, værsgo, jeg prøver at give dig den. Tag den! Nej, tag vaskemiddelen! Du, nu sidder den fast i lågen. Fint nok, værsgo. Er du glad? Running. Lækkert. Ja, det er dejligt der. Værsgo, ud med sig. Så jeg svømmer. Svømme. Det er en flyver. Kom så. It's a floater. Så, hvordan smider jeg det igen? Hey! Du kan ikke bare give mig tæsk. Sig undskyld til din far, det er nu. Hvad? Oh my god, jeg kan jo ikke se noget herinde. Game over, you lose! Hvad? Jeg tror, jeg døde igen. Åh, oh, godt, det her spil, det er det spil, whack, som jeg husker det. Yeah! Det spil her har ikke ændret sig en millimeter. Der er ikke ændret sig en millimeter. Folkens, hvis I gerne vil se mere af det her, ikke? Så har vi også en video, forhåbentlig ind på Lasses YouTube-kanal, hvor vi også har spillet det, som også blev meget kaotisk. Ja, det blev mega kaotisk. Oh my god. Men hvis I rigtig godt kan lide de her Who's Your Daddy-videoer i det hele taget, så glem ikke at like, og husk at subscribe, og husk at subscribe til Lasse, og husk at følge med på begge kanaler. Og ja. Husk det hele! Husk det hele! Glem det ikke! Skriv det ned på papir! Alt skal huskes! Det er til næste gang! Det er lektier til næste gang, til når vi udgiver en video! Så husk, hvis I gerne vil se mere der, så husk det et kæmpe stort like, så bliver vi bare rigtig glade. Men ellers vil vi bare sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med! Og ja, bye bye!